Befolkningsgrupper i Bosnien. I Bosnien var der 3 hovedgrupper. Der var bosniske serbere, bosniske kroatere og bosniakere. Her kan man se, hvordan de forskellige hovedgrupper var inddelt i landet. Bosniske serbere. Det var dem, som lavede størstedelen af forbrydelserne i krigen, hjulpet af det serbiske militær og specialenheder. En stor del af folkedrabet var serberne, der lavede overgreb på de bosniske muslimer, og det var så systematisk, at det var et folkedrab. Folkedrabet bliver også kaldt for Srebrenica-massakren, som foregik i juli 1995, hvor der blev dræbt mere end 7.000 muslimske mænd. De lavede også koncentrationslejre, men ikke som dem under 2. verdenskrig. Drabene blev udført personligt af lejrenes ansvarlige, men først efter måneder med tortur og elendige forhold. Bosniske kroater. Kroaterne ville gerne erobre dele af Bosnien og gøre det til Kroatien. Deres måde at gøre det på var, at der var kroatiske ødelæggelser af muslimske huse og moskéer. Det blev senere til mord på civile og plyndringer. Det var en metode, der skulle få de bosniske muslimer og serbere væk. Bosniakker. Det var hovedsageligt bosniakker, der blev udsat for etniske udrensninger, men bosniakkerne begik også selv forbrydelser mod de 2 andre befolkningsgrupper. Forbrydelserne fandt særligt sted i det centrale og østlige Bosnien. Bosniakker er betegnelsen for den muslimske befolkning i Bosnien-Hercegovina.